Så er det altså tid til Fake og Fakta, og I har haft mulighed for at gætte med derhjemme på appen og på Instagram, så lad os se, hvor mange rigtige I får. Sverige, de stopper kampen mod coronavirus, og det er fordi, de mener, at viruset ikke er farligt for mennesker. Er det fake, eller er det fakta? Der er flere af jer, der tror, at den her historie, den er fake. Og det er den også. En fubartikel på russisk med overskriften Sverige har opgivet kampen mod coronavirus er blevet delt, trykket på, kommenteret og liket over 280.000 gange på sociale medier. I artiklen er der for eksempel billeder af masser af svenskere, som sidder sammen i solen, men billederne er fra sidste år, hvor der slet ikke var coronavirus. Mediet Hakin skriver også i artiklen, at svenskerne slet ikke mener, at viruset er farligt for mennesker. Og det er altså slet ikke rigtigt, at Sverige har det sådan med coronavirus. Sverige, de har masser af regler og råd om, hvordan man skal undgå at samles, at man skal vaske hænder og arbejde hjemmefra. Det er altså meget ligesom i Danmark. Et akvariecenter, de spørger folk, om de vil videochatte med deres ål. Er det fake, eller er det fakta? Ja, lad os se, hvad I svarede her. Der var flere af jer, der troede, at det her det var fakta. Og det er det også. Akvariecentret i Tokyo i Japan er lukket på grund af corona, og nu er ålene begyndt at glemme mennesker, så de gemmer sig og stikker hovedet i sandet, når der kommer akvariepassere forbi. Det skrev akvariecentret på Twitter, og her spurgte de folk, om de ikke nok ville videochatte med ålene, så de igen kunne vende sig til mennesker. Og det har faktisk fået rigtig meget opbakning på nettet, hvor folk deler hashtagget Vær venlig at huske mennesker. De indsatte i fængslerne, de får sprit nye PlayStations, fordi de ikke må få besøg på grund af corona. Er det fake, eller er det fakta? Lad os se, hvad jeg svarede her. De fleste af jer troede, at det her det var fakta. Det her, det er fake. I Ekstrabladet, der kunne man læse, at der nu bliver købt PlayStations ind til fanger i fængslerne i Danmark, så de har noget sjovt at lave, nu når de ikke må få besøg. Men PlayStations har faktisk været forbudte i lukkede fængsler i snart 2 år, fordi man kunne gemme noget ulovligt materiale på dem. Og nyheden er altså heller ikke helt rigtig. Kriminalforsorgen har nemlig ikke købt splinternye PlayStations, men gammeldags Nintendoer og Sega'er ind til fangerne. Avisen har nu rettet det, og de skriver om en fange, som siger, at det er noget gammel lort, de har fået. Det her, det var Fake eller Fakta for den her gang, og jeg håber selvfølgelig, at du klarede det mega godt.